Vi har om syreregn, og her vil fokusere på afbrænding af fossile brændsler. Fossile brændsler er kul, naturgas og olie, som er blevet dannet for flere millioner år siden ud fra plantedele og rester af smådyr. De organiske stoffer i disse plante- og dyrerester er igennem årene blevet udsat for enormt højt tryk og forskellige biologiske og kemiske processer, og efterhånden blevet omdannet til enten ren kulstof i fast form eller olie i naturgas. Forbrænding af fossile brændsler resulterer i udledning af CO2, kuldioxid, svovldioxid og partikler. En vigtig metode for at begrænse CO2-udledningen på er at forbedre effektiviteten ved brug af fossile brændsler. Når vi forbrænder fossile brændsler, så slippes der betydelige mængder ud af oxider ud i atmosfæren. Det drejer sig om svovldioxid, som er SO2, svovltrioxid, som er SO3, nitrogenmonoxid, som er NO, og nitrogendioxid, som er NO2. Når man forbrænder olie eller kul, så bliver der dannet svovldioxid. Det kan ses med den reaktionslinje, der står på billedet. Der kan ske to reaktioner. Den ene er, hvor SO2 reagerer med vand, og den anden er, hvor det reagerer med ilt. Når svovldioxid kommer i forbindelse med regnvand, så dannes der svovlsyre, som er en svag syre. Det kan ses på reaktionslinjen, den allerførste reaktionslinje. Svovldioxid kan også reagere med ilt, så bliver det nemlig dannet svovltrioxid, som kan ses ved næste reaktionslinje. Hvis svovltrioxiden derefter reagerer med vand, så kan der blive dannet svovlsyre. Denne svovlsyre er nemlig en stærk syre. Når den stærke syre bliver dannet, så medfører det, at pH'en bliver lav. Dette sker, når der er en høj koncentration af H3O+, så er der en lav pH. Denne lave pH i regnvand er det, vi kalder syreregn. Det første forsøg, vi har lavet, det hedder dannelse af syreregn ud fra svovldioxid. I det første forsøg kan svovldioxid synteres ud fra natriumsulfid og svovlsyre. Først har vi hældt vand i lynlåsposen. Herefter tilsætter vi natriumsulfid i reagensglasset, og her tilsætter vi svovlsyre, som bobler op og fordamper ud i posen. Derfor kommer der også en smule gas i posen. Nu vælger vi at ryste posen, så den svovldioxid og vand bliver blandet sammen. Her bliver der dannet en svovlsyring. Når svovlsyring og vand bliver dannet sammen, bliver der dannet oxonium og hydrogensulfid. Når der er en høj koncentration af oxonium i vandet, er det en sur opløsning, og det har vi målt ved pH-værdien, som også er på 6-5. Det vil sige, at når svovldioxid bliver blandet med vand, bliver opløsningen sur. Og så har vi vores andet forsøg, som er hjemmelavet syreregn fra røg. Nede i glasset har vi puttet vand i. Nu tænder vi tændstikkerne og smider dem ned i glasset. Her har vi lukket for røgen, så den bliver blandet med vandet. Det kan gøre, at den bliver rystet, og det er vigtigt, at det bliver blandet. Så tager vi pH-værdien, som er på 5 til 6, og det vil sige, at det er på en sur opløsning. Nu putter vi kalk i og en indikator, og den er gul, fordi at det er en syre. Nu rører vi det sammen, og så kan vi se, at den bliver grøn, og det vil sige, at den er blevet neutral. Nu har vi puttet mere kalk i, og den er nu blevet blå, og det vil sige, at det er en base. Her kan vi se, at vi putter mere indikator i, så den bliver mere blød. Det vil sige, at en løsning på syreregn, hvis man har fået meget syre, i syrerne vil være, at man tilsætter kalk til vandet, og det vil gøre, at vandet igen vil blive neutralt.